desværre, så stop her, når jeg på Venstre Boulevard, hvor det vil sige om ganske få øjeblikke, når der for første gang her ligger ikke på rundvejsning. Derfor er det samlet hele fældet er samlet her, hvor der regerer 3 omgange, når vi kommer op til omgangstrækning, og det er med første mere gold i front med 3 mand, og de kører jo over Rockvind og verdensmesterskaberne Andrea Freising, og de tjener her med det i angreb fra en af Saxo-Bank-rytterne er det, som forsøger at komme afsted her, hvor det er, de går ind over stregen, og det er Christoffer Juhl Jensen, der kører afsted. Straks er der modsvar fra Christina Watches, og så kommer hele feltet altså ind over her, som er mere eller mindre samlet, men den unge Christoffer Juhl Jensen, som sidste år fik den nyhed under forstander rundt, han har fået en kontrakt med Saxo Bank. Han forsøger simpelthen at komme afsted her. Så har vi alle følgebilerne, og det er gode nyheder til Dan Cross, som sidder i Saxo Banks sportsdirektørbil og følger løbet der. Vi har så huske, at det her kan gå hen og blive et sprinter op.